Så er der fisk. Yes. Hop. Ej! Jeg skulle have været ude at fiske i dag. Det er der forskellige grunde til, at jeg ikke kommer. Den væsentligste grund det er, at der er is på fjorden stadigvæk. Vi har haft en rigtig kold periode på et par uger. Så der er noget at danne sig is på Limfjorden rigtig mange steder. Og i dag er faktisk første dag i et par uger, hvor vi har tøvejr. Vinden er gået i vest nu og er temmelig kraftig. Og en gang imellem. Så nu er isen ved at smelte, bryde op. Men det er ikke noget, der bare sker sådan lige vupsi, fordi vandet i fjorden er nemlig også kølet ned til under 0. Så det er klart, det kan godt være, at isen tør ovenfra, men nedefra holder vandet, altså isen, koldt stadigvæk. Men det er begyndt. Du kan se her langs med land, der er sådan en rende, som lige er tødt. Men som sagt, vandet er stadigvæk under 0 grader. Så selvom man jo teoretisk ikke godt kunne fiske i den rende der, så er der sikkert ikke nogen fisk, der vil noget. Men ellers så her, det er Struer hen i baggrunden. Så det er Struer Bugt. Den er helt iset til. Det vi kan se herude i baggrunden, det er Venø færgen og sydspidsen af Venø der. Jeg står her ved den fiskeplads, der hedder Vrallen. Og det er faktisk, som I kan se, meget tæt på Struer. Det er sådan et rev, der går langt ud herude for inden. Så ser det ud i dag. Det jeg håber er selvfølgelig, at der kommer mere tøvejr, så vi kan få det her is væk. Og vandet kan blive varmt bare lidt op. Vi har en ørredag i vores fisketur i Struer i dag, men der er ikke nogen ude fisk, fordi der er ingen, der tror på det. Så lad os da håbe, at den næste ørredag bliver fiskbar. Nu her i dag, når jeg ikke kan fiske, så vil jeg lige køre rundt og kigge lidt forskellige steder. Og I kommer med, så håber I hænger på. Igennem der. Og derude der har vi Venøfærgen. Så jeg er på den vej, som er på den tange, der hedder Klippen. Når vi så kigger den anden vej nordpå, kan vi faktisk se, at der er isfrit. Ja, jeg er taget ud til Christiansø Røde. Det her ikoniske rød-hvide fyr ude på spidsen. Der er stort set isfrit her. Der ligger noget grødis inde i kanten her og skvulper rundt. Ja, til den anden side, der har vi jo Rødsundbroen. Sådan fiskemæssigt. Der er det her jo en typisk sommerplads, fordi der er dybt, strømmende, frisk vand, som ørerne godt kan lide, når vandet bliver lidt lunt. Nu her om vinteren var det ikke lige her, jeg ville tage hen, men flot er det. Og det her vartegn, som man kaldte fyrtårnet, det står her i alle slags vejr. Tambohus Kro. Kendt sted. Solen skinner nu. Her har vi Tambohus Havn. Den er stadigvæk isbelagt.
Længere ude her i baggrunden, der har vi dæmningen over mod Jegindø. Og under dæmningen, der strømmer som regel vand den ene eller den anden vej. Og der er isfrit, kan jeg se. Men ud til der, der ligger der altså is. Men altså, man kan se hen i kanten, der er isen ved at rydde op. Så altså, nu håber den her lune periode på nogle få dage, ser det ud til, den kan få, få gjort has på det is her. Noget af det værste, der kan ske med Limfjordens fiskeri, det er, at vi får en længerevarende periode med is på. Det giver simpelthen iltsvind, fordi vandet står stille nedenunder. Det bliver ikke iltet. Nu har vi haft is på Limfjorden i en halvanden uges tid eller sådan noget. Og det gør ikke noget. Det har vi set før, at det klarer fiskene fint. Men hvis vi kommer op på en måned eller mere, så begynder det at blive kritisk. Så lad os nu håbe, at det her is, det kan forsvinde. Og hvis vi så får en kold periode igen, så kan vi starte forfra med is. Ja. Jeg tror, jeg kører en tur over på Jegindø, fordi jeg kigger også. Jegind Havn. Is på. Men på den anden side her, langs kysten, der er faktisk isfrit. Stort set i hvert fald, der ligger lidt is her i kanten, men ellers ser det ud som om det er isfrit deroppe. Så nu kommer jeg i tvivl om, jeg har taget den rigtige beslutning ikke at fiske i dag, fordi der kunne rent faktisk sagtens fiskes her. Altså ikke inde i havnen, men uden for havnen. Ved at blive noget bedre nu. Det holder op med at regne, og solen er kommet sådan delvis igennem i hvert fald. Og det er jo super godt. Det betyder, at der er noget mere is, der kan smelte. Dejligt. Tæt på er flummer. Her til den anden side, der ligger et teglværk. Og på den anden side af det teglværk, der er også en spændende strækning fiskemæssigt. Men igen, så vandt også flummer der. Men der er der isfrit her. Det ser ud som om, at hele Nissum Bredning her er isfri. Sydsiden af Nissum Bredning nu. Ja, på den kyst, der hedder Remmer Strand. Det er en meget spændende vinterfiskeplads. Men den har et par benspænd. Det ene benspænd, det er, at der er mange fredningszoner omkring mindre vandløb nu her. Især om vinteren, for der er en del af dem, der kun har vinterfredning. Så en stor del af den her kyst, faktisk ikke der fredningszone. Så det, man skal orientere sig virkelig godt for at finde hullerne mellem fredningszonerne. Det andet benspænd, det er, jeg ved ikke om I kan se vandens farve. Vandet er helt brunt. Og vandet plummer enormt nemt op på den her strækning, fordi at derude i baggrunden, der er nogle klinter, sådan nogle lerklinter. Og så snart vandet kommer op og slikker på dem,
så trækker det en masse ler, svæver ud, og vandet bliver plummeret hele vejen ned langs kysten. Og den her vinter har jeg gået og holdt øje med den her kyst, sådan jævnligt hen ad vejen, og den har været plummeret konstant, stort set. Det enten har vi haft højvand, eller også har vi haft blæst fra den forkerte retning, ligesom vi har nu. Vinden kommer fra nordvest, så vinden kommer ind på kysterne der, og bølgerne slår op på de der lerklinter der. Ja. Der er nytårskur i fiskeklubben i aften. Årlig tilbagevendende tradition. Det skal jeg med til. Det glæder mig til. Det plejer altid at være hyggeligt. Men jeg overvejer faktisk, om jeg ikke skulle ud i morgen. Fordi i morgen skulle også blive sådan plusgrader. Så jeg tror, jeg skal en tur ud med fiskestangen i morgen. Nu må vi se, hvad det ender med.